Og her er familien Wulff-Heisel så en tur ud og spille fodboldgolf. Og vi ser Rikke, hun ligger afsted. Skal jeg skyde nu? Gør det faktisk, hun skal helt deroppe med bolden. Ja, det kan jeg da ikke. Nej! Så er det Thomas' tur. Og hvad er det, hvis de er far med? Det er bare så totalt ud. Mor, skal jeg filme dig? Så skal jeg vist til at skyde, det vil være end det. Vi lægger lige bolden hen. Nå, mor. Så skyder du bare nu. Yay! En morskud i vandet. En morskud i vandet. Thomas, ikke fange den op endnu. Vi skal lige filme den. Sådan, der ligger mors bold. Så dygtig som hun er. Og der kommer de to stolte. Arvind. Det var det, der står bøn på den. Så kommer den stolte. Der. Yeah! Så, og det gælder for... Det gælder for 2 skud. Det gælder for... Hvor står det henne? Det er ikke godt, det jo. Skal jeg slukke? Ja, må godt. Men ski med.